Så bliver jeg skudt igen. Men det er de sidste 2 minutter. Sidste halv ikke gik hurtigt, fordi jeg kom lige ud af vore på den anden side af stakke. Hvor den var kloakket, så gik den lige op, så gik der få sekunder, så takket gik nærmest kun 10-15 sekunder, så jeg kunne ikke nå at se. Jeg regner ikke med, når jeg flyver i safe space, jeg regner ikke med, at jeg bliver skudt der med alle de der stakke. Så der var altså lige 80, der var lige 6 millioner på i det, til 65 millioner isk. Min cloaking device, 5 millioner, skibet også 3 millioner, feeding og sådan noget, så der nok været 75-80 millioner også, og min implants også, 25, nok mere 100 millioner, det er glemt. Jeg har også de der implants, nej, jeg blev ikke pottet, de pottede mig ikke, det var sådan minus, en var minus et eller andet der. Men de udnytter nok at spillet lade dem være indtil de minus et eller andet, så de har sådan flere konti. De bruger der ikke, der var minus 17, der kom, så man kan se med på min, der har mere, den er minus 0,7, men det kan være samme person, de lå klokke der, lige snart jeg var på vej til at vore videre der. Så det er en af de andre der. Så det er en, der har været over 5 måneder. Deres corporation. Jeg ved ikke, hvor man kan se Domain Defenders der. De armer 24 medlemmer. Deres chef ender som 00. Så det er sådan et piratkorp. Det er deres chef, og han er 00, han er ikke bad standing, men de bruger nok nogle af de andre medlemmer. Han er meget ældre end på 2015 af, så det er en, der har været der 10 år spillet. Men det bruger ikke hans egen figur, han bruger nogle andre nu. Det kan også være, at det er ham selv. Det er ham selv, han bruger nogle andre medlemmer. Han har sådan et indmandskop, det var en irriterende person. Kan man sætte den bounty bomb? Der var en anden en, der var minus 7. Det var ham, der skød med skibet, der dukkede en anden en op. Det her Trump, wow, jeg fløj tilbage. Jeg købte en ny Core Cryos holder i Amager 3 Jump Swing. Der er på min engelske fløj tilbage, men der var det her Trump, det brav. Så det var mega irriterende. Og nærmest, man skal have sådan en okator. Jeg tror ikke, jeg har skilt sådan en. Okay, så holder til 200 millioner, måske er sådan en pansereret. Altså 180 millioner, hvis jeg tjener 8 millioner hver tur, skal jeg flyve 10 gange frem og tilbage for at tjene det derinde. Skal lige H-I-J-K-element. Okay, top. Jeg er ikke sikkert, jeg har navn. Jeg har ikke en skills 20 dage galantehårder. 3 4 5 Så er jeg nødt til at have sådan en.
Okay, så der. Lad os købe en der. Sumatra er sådan en specielt skib. Der er ekstra stærkt og sådan noget. Men altså, det skyder de også. De kan også skyde sådan en. Men altså, det gør det lidt, der tager dem noget længere tid med at sætte skjold på. Sådan. Altså, det gik så hurtigt få sekunder, men her kan jeg nå at sætte mit shield på. Her kan jeg nok nå at sætte mit shield på, alt muligt. Det er ikke sikkert. Og måske også, jeg kan nå at warpe væk. Så om det er 28 dage. 20 dage, så det der med at få næsten 1000 kroner tilbage i skat. Jeg har betalt for meget skat, det er blevet betalt i dag. Så jeg tænkte på at købe 10 euro i landet. Så det kommer ikke til at hjælpe mig noget som helst. Og købe 14 dage, for jeg skal bruge flere måneder. Galante hårdt og tager 100 år det her. Lad os putte det her ned. Galantet hårdt op. Så bliver jeg aldrig færdig med det her jo. Det er sådan et evighedsprojekt der. Hvad er ved at træne til Battleship? Landeholder 5 tager 17 dage. Jeg har endda sådan nogle implant i. Jeg har sådan nogle, man træner ekstra hårdt, så tager jeg måske 1 eller 20 dage. Så det er helt måned, man skal betale. Det der er også 200 dage her. Så nu har jeg sådan en okay, så jeg, men nu er jeg også ved at løbe tør på penge. Jeg har ændret min buy order, så nu er det noget helt forkert, jeg trykker på. Det kostede mig 25 millioner at ændre. Så nu har jeg brugt 211 millioner til en okator. Jeg får ikke noget. Jeg har brugt 25 millioner til at ændre min buy order her i Yammer. Og det har jeg ikke fået 0 og en dyt ud af. Vi kan simpelthen isogen. Nu vil de tage dem for en ende af. Du skal lige zoome ud. Koster mig en masse millioner. Jeg har 5 jump ud. Nej, det er mine 342 5 jump ud. Så den har jeg, der var der ikke nogen, der sælger noget. Mega sites. Jeg ændrer alle sammen. Mega site har jeg jump 2, 3, 4, 5. Der er en, der har jump 1. Som altså går par timer, så de har budt det hele over igen. Jo, så Mexonon har jeg også. Jeg har 3 millioner Mexonon her. Jeg har overbudt en lille smule. Så jeg får ikke på stationer. Stationer, et jump ud. Jeg har jump 2, 3, 4, 5. Hernede, jeg har 3,9 millioner Mexonon. Her så jump 2, 3, 4, 5 indtil nu. Og Mofita er også ændret. Der er en, der lige lagt sig lidt over mig. Der har jeg også 5. Jeg er en, der har lagt sig under 4 jumps. Der er en, der lige lagt sig en tand over min helt på alle sammen.
bare på at være irritant. Altså det video her, det ligger offentligt. Det samme spilunivers, alle de her pyrita, jeg sikkert også bytter, brugte jeg også en masse 20 millioner eller sådan. Ændret fra 8,65 til 9, eller andet. Så jeg har også 5, jeg får ikke stationen. Med de overbyder, altså jeg har 5 jumps ud. Jeg har jump 1, 2, 3, 4 og 5. Så står en, der lige pludselig sælger 30-40 millioner per rig. Men altså, jeg kan så ikke blive så skudt af pirater. Det var da mega irriterende. Det der korp, jeg ved ikke. De holder til her på den her station. Amager og Osiris, de holder op. Der er de her kontor her på den her station. Så det er ham, der skød mig på det her. Så jeg gider ikke, hvad jeg skulle begynde at skrive til dem og klage og sådan noget. Hvad jeg får ud af det. Nej, de har kontor her. Hvorfor de ikke har været i krig? Hvorfor der ikke er nogen, der erklærer krig? Men nok fordi de... Ja, de kan ikke nå at se. De kan ikke nå at se, om jeg er med i en alliance eller hvad. Så, men sådan, der er masser mega irriterende mennesker i alle spil og sådan. Så man skal have sådan en kæmpe frighter der. De kan ikke nå at skyde sådan en frighter, tror jeg. Og så skal de være mange om det. Så der er så mange som frighter, koster næsten 3 milliarder, så kan man have 1 milliard last. Og der kan jo ligge mange, de hvis de skyder alle sammen på en gang jo. Så det er jo sygt, så ved jeg ikke, hvad vi skal lave nu. Og den der Cryos hauler, om jeg har noget fitting liggende, så den der skal være det hele fitting på igen. Havde mine laser på. Skal have sådan en cloaking device, men jeg blev bare misteren jo bare, jeg kunne ikke nå at bruge den nu. Så sådan en mistede jeg også her til 6 millioner der. Men altså man købte 1,3 milliarder spillet for 10 euro tror jeg. Man købte 250 plex. Så altså jeg nåede ikke at gøre noget som helst. Small shield skal lige sådan ekstra ind. Køb nu for hulen da. Så er vi sådan en. Prøv at putte medium shield extenders på. Fit.
Jeg ved ikke, om vi skal putte de der, der er sådan nogle overdrive og sådan noget warp core stabilizers. Vi lige prøve de warp core, put 4 af dem dernede. Fitting, low power. Put 4 af dem ned. Fordi det skal være bare, ja, hvor væk jeg. Det skal være 4 af dem. Nå, nu kan man putte der en på. Så kan man putte der mining laser upgrade på sådan enkelt en på. Nå, kan ikke være, at man skal putte nogle cargo expanders på. Vi prøver at putte der en af dem der på. Nå, bruger jeg et high power slots. Og jeg har heller ikke skills til den. Jeg mangler en warp drive operations, så den kan vi ikke bruge. Vi skal have sådan en medium. Jamen, det er ikke andet end at og flyve igen, om de ligger på lur stadigvæk der. Jeg må prøve at flyve en anden vej. Hvorfor den ikke på? Nå, nu er der en rød skib. Gør sådan en Kryos. Så jeg kan ikke engang finde nok, fordi den er stadig pakket ned. Det var da irriterende. Jeg kan ikke finde det skib her. Nå, den ligger den her Wurst derop. Så det var ikke, skal lige fylde, jeg synes ikke, jeg skal flyve stadig lige med det samme. Nu er den væk igen jo. Altså jeg kan ikke se den deroppe, det er fordi den hopper ned. Så må flyve, skal ikke gennem det der backdrotter der. Så må flyve, eller jeg kan prøve at flyve et andet sted hen. Bakudan. Og prøve at flyve mod Jita, om det system er på der.
Bakudan, det der også. Så synes jeg, jeg ikke skal flyve afsted lige nu. Så det var da mega irriterende. Så op, og der er jo så 80. Jeg skal bare flyve afsted alligevel. Men det ligger nok på lur der stadigvæk. Skyder mig anden gang, det finder ud af om få minutter og sådan noget. Så der er også en galante hauler, der er skudt der. De skyder simpelthen også her. Må lige sætte skjold på og sådan noget. Jeg kan ikke se noget, for det har lavet lige det der skjold af. Det er viewer sat sig helt åndssvagt. Når de måske laves, de ved at skyde en masse hauler, det der korp her. De skyder også der, når de undokker. Så vi skal have den der sealhardner på. Det kan man ikke gøre, man kan ikke putte sealhardner på. Og sat view. Jeg kan ikke gøre noget, fordi viewet er helt åndssvagt nu. Jeg skal finde et eller andet at kigge på. Look at et eller andet. Look at my ship. Der. Så det er nogen, der holder til i armor. Så kan man sætte skjold på lige når en dommer kan gå få sekunder. Og så må man tage skjold. Skjoldet suger jo totalt ens kapacitor. Skjoldet suger ens strøm. Der var en anden hauler, der var skudt. Men de kender jo spillet, de ved hvilken grænse minus de kan gå op på, før de ikke kan være i området. Og så har de så nogle andre nogen, de bruger dem kun op til den grænse, indtil de bliver smidt ud. Altså procent, det ved jeg ikke, hvis man er over minus 5 eller sådan noget, jeg kender ikke spillet så godt, så kan de ikke være herinde. Og så bliver de skudt automatisk ved Stargate og stationer og sådan noget. Men de kan jo så have flere, man kan have mange figurer. De kan jo blive ved i det ene uendelige. Jump, så kan jeg sætte den på. Og skjold. Nå, det var lige da jeg gik ud af kloaking. Og så skjoldet fra. Det næste jump der, Bakudan, de lukker lure der. Bakudan. Det er lige det sidste halvanden minutter video, vi optog, så på den måde lige stille det kamera her nu. Det bliver nok skudt igen her. Så det her tænker, så kan man kan ikke spille det spil her, så man ikke kan fragte noget rundt.
Så man kan ikke fragte noget rundt, der er værdier med de her hauler, så skal man have sådan nogle superprinserede skib. Man kunne se, der ligger ikke nogen vrag her lige nu. Ser man jump, og så den der på skjold på. Det er sådan set det eneste, man kan gøre. Jamen, så er de der ved næste gate, og så bliver det mega irriterende. Så man kan ikke fragte, hvis jeg nu havde haft Mexalon flere hundrede millioner, så man kan ikke fragte andet end titanium eller sådan noget. 6 millioner titanium, det er alligevel også 6 gange 4 millioner. Ja, det er, 24 millioner, det er også mange penge, hvis du miner 3 millioner i timen. Det er, hvad du har minet en lang dag, 10 timer. Så skal du mine en helt lang dag. Så jeg nødt til lige at lægge mig ned. Jeg tror lige, der er et par bolcher tilbage. Og lige et par boys hos tilbage, hvor det er så lang tid der. Du har simpelthen ikke kommet ud af warp her. Og simpelthen nu, så bliver angrebet skudt. Skjold er 2.400.